på mig! Kom nu! Det kan I sgu ikke bare lade være med! Og I kan heller ikke lade være med at hate på mig! Jeg spurgte Gex! Jeg spurgte Gex! Hvad gør vi? Hej. Hvad fanden skal man gøre i det her land for ligesom at blive genkendt af de her til at blive kritiseret? Hav mig for helvede! I har glemt, hvordan jeg så ud i gamle dage. Jeg går så meget op i stil. Så meget op i stil. Men gamle dage ligner jeg pis. Og her. Ligner pis. Jeg kan gøre ligesom Jack Style. Bare filme en video. Og så hele hans væg bagved. Det ligner bare pis. Og så hele hans væg bagved. Det ligner bare pis. Det ligner bare pis. Pis. Spørg mig ikke, hvorfor jeg roser her den på. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. Introen der, ikke også? Den var måske lidt anderledes. Men det var fordi, at Gex og Husum, de brokker sig lidt over, at de ikke får noget kritik. Men, og de ikke får noget hate. Ok, Husum. Det er mellemrum mellem tænderne er lige så stort, så futter jeg en kuverter. Og Gex, din 2012 forsøg er en meme. Jeg ved godt, det ikke var særlig god roast. Men det er heller ikke det, videoen den skal handle om, ikke også? Det, den skal handle om. Det er dem her. Og I sidder nok lige og tænker, Jax, hvorfor... Du hopper med på bølgen, men hvorfor fuck laver du fidget spinner videoer og sådan noget shit? Og det er egentlig meget simpelt. Jeg vil jo godt lige give min mening på dem her, fordi de har faktisk ændret sig lidt, efter jeg har fået en. Og jeg synes stadig, at det er snot dumt at lave sådan nogle fidget spinner videoer, hvor man laver alle mulige åndssvælde med dem. Det synes jeg stadig, det er fucking dumt. Men alligevel, så vil jeg godt snakke lidt om, hvorfor at det faktisk ikke er så slemt med dem her igen. Fordi altså, jeg vil lige først anbefale jer at se en, der hedder Nicker Hicker. Kender ham sikkert godt. Fucking stor YouTube udlandet. Pis genial. Han har lavet en video, hvor han forklarer lidt hate om fidget spinners, og hvorfor han synes egentlig, det er lidt mærkeligt, at folk de hater på det. Den er faktisk meget godt forklarende, men han manglede bare lige den ene detalje, som det eneste faktisk, der pisser folk af, blandt andet mig. Og det er, at folk de laver jo videoer på det. De laver videoer med dem her, fordi at det er en trending ting, og det er bare det, der er fedt, og det er det, man får views på. Godt nok er det måske lidt mærkeligt, at jeg står her med fucking mange pakker, ikke også? Og hvis vi lige prøver at åbne den tungeste her engang. Hvad laver jeg med livet? Jeg har købt 60 fidget spinners, og jeg ved ikke hvorfor. Den her, den købte jeg til en 20'er inde i Aalborg. 29 kroner tror jeg det var, mens jeg var sammen med en derinde. Der købte jeg den her. Og det er faktisk derfor, jeg lige skal snakke med jer i dag, fordi jeg kan egentlig godt forstå hypen omkring dem her. Fordi jeg må ærlig indrømme, at de her, de er faktisk sjove at sidde og lege med, sidde og køre rundt med. Bare sådan, hvis man sådan sidder og keder sig eller andet, så bare sådan stå og fidget dem rundt, altså. Det er egentlig meget skægt, og så kan I kalde mig autist og alt det, I ved ikke også. Det er egentlig meget hygge, og så bare stå og spille med den her. Og så det er fair nok, det er et stykke legetøj, altså dengang jeg var lille, jeg havde fucking Yu-Gi-Oh! Kort. Det er sgu da også pisse dumt, synes jeg selv i dag. Og der er også mange af de argumenter, som blandt andet Nicker Hicker bruger, altså. Det her, det er jo bare legetøj. Andet er det ikke. Det er legetøj for generationen, der er lige en tak under mig, eller vores generation må det så være. Der er lidt yngre, altså de der 5, 6, 7, 8, 9, 10 år, altså. De leger med sådan noget her, og det synes de er jo pisse skægt, ligesom jeg legede med fucking Beyblade, og jeg legede med Yu-Gi-Oh! Kort, og jeg legede med... Hvad fuck er det? Der var sådan en kugle, man sådan kunne slænge ud på et kort, eller jeg kan så også slænge min egen kugle ud, ikke også? Hehe, XD. Der var sådan en kugle, man sådan kunne slænge ud på et kort, og så sådan folde det så ud, sådan nogle magneter eller noget. Jeg kan ikke helt huske, hvad det hedder. Det fandtes dengang. I kan sikkert huske, hvad det hedder, når jeg skriver ned i kommentarfeltet. Men i hvert fald, det var jo noget legetøj, jeg legede med, og det var jo fedt, synes jeg, dengang. Der var nok nogen, der synes, det var lige så åndssvagt. Men problemet var bare lidt, I skal helt klart se den der video, Nicker Hicker har lavet, for det er grineren. Det er den. Det her, det er et harmløst stykke legetøj, som der er ikke skadet nogen at bruge. Men det, som jeg synes, der er træls ved det, det er som sagt, at det er jo ligesom et stykke legetøj for generationer på 5,
6, 7, 10. I kender godt målgruppen for dem her. Det er i hvert fald ikke sådan nogen for mig eller over. Det kan det godt være, fordi jeg synes faktisk, den er fin nok at lege med, men det er ikke noget, jeg ligesom burde være så hyped over. De hygger nok at sidde og lege med og sådan noget, det er slet ikke det. Problemet er bare lidt, at folk på 18, 19, 20, fucking op til 30 år, tror jeg nærmest, de laver nogle videoer med dem her, hvilket jeg synes, der er så pisse åndssvagt. Fordi for fuck's sake, det er et børnelegetøj. Altså, fair nok, at jeg bruger det. Jeg er sådan 15, så jeg er lige på grænsen til der, hvor man godt må sige, at man godt må. Men altså, jeg bruger sgu da ikke den her til at få views. Nu har jeg så sikkert været pisse dumme, at jeg smide det i 15 en. Jeg må godt. Jeg snakker jo for fuck's sake om fidget spinners, ikke også? Og det skulle faktisk ikke undre mig, hvis den her video, den landte inde på hot lige nu. Det skulle ikke undre mig. Min anden video, den landte derinde. Og så sad folk sådan lidt tilbage. Wow, en video på hot lige nu, der ikke handler om fidget spinners. Wow. Og så sad jeg bare der, like. Har du tjekket tags? Og ja, jeg har skrevet fidget spinners i tekst, fordi jeg ligesom sidder og snakker om fidget spinners i noget video. Så det er fair nok, det er ikke helt ude af hampen, men det er stadig lidt dillere at gøre det. Hvorfor? Jeg har fået 60 af dem her, seriøst. Skal vi lige prøve at tælle dem? Jeg sværger lige, jeg tæller dem lige. Hvorfor? Hey Jax, hvorfor vælger du at tælle dem alle sammen i en video? Jo, det er elementært, min kære ven. Hvordan skulle jeg ellers få min ad revenue? Hvis vi lige prøver at unboxe det hele her engang, også. Så skal lige se, hvor mange vi har gør med. Så har vi nogle grønne her. Fuck, de ser klamme ud alligevel. Nogle af dem ser bare helt broken ud. Jeg skal sige, at grunden til, at jeg bestiller så mange, det er, fordi de koster sådan 8 kroner stykket eller et eller andet. Fra en eller anden kinesisk hjemmeside, og jeg har allerede fået dem, så det er egentlig fedt nok. Jeg tror, de kom efter sådan 2 uger. Nå, det er ikke engang fidget spinners. Det er sådan nogle ting til at holde min mobil, som jeg har bestilt. Lol. Men ja, jeg håber, I er glade for den nye baggrund og det hele, fordi altså. Jeg kan godt sige jer. Når jeg skal sove i nat, ikke også? Jeg får i hvert fald lettere ved at komme. Er der ikke flere? Altså, jeg har bestilt 60, så jeg er godt nok blevet skamet her. Hvad siger vi? Det kan godt være, at de ikke alle sammen er kommet i dag, men de er blevet sendt fra samme sted samme dag. Så det er alt andet vil være mærkeligt. Men vi har en her. 1, 2, 3, 4, 5, 16, 17, 18, 19, 22. Den er jo bare et skilt af, nå. 23, 24 er jeg oppe på. Hvad fuck, det er min hund, mand? Skal du snuse det, Gex? Så jeg har kun fået sådan 24 fidget spinners i forhold til, at jeg skulle modtage 60. Men jeg satser på, at de kommer ind for et par dage. Så det er jo egentlig fedt nok, at jeg har den her. Så kan jeg ligesom have noget med min mobil på. Men for at komme tilbage på emnet. Jeg synes faktisk, lige for sådan at konkludere det, ikke også? Den her video, den bliver godt nok meget rodet. Men jeg oplevede den kun, fordi jeg synes, at introen var sjov at lave. Men i hvert fald, jeg synes altså, det er helt fair, at folk de har det her som legetøj. Og folk, de godt kan lide at lege med det. Det er et stykke legetøj, det er ligesom alt andet. Der har også været ophypet, altså fucking. Der er nogen, der siger, at det her det er det nye jojo, fordi jojo, det var åbenbart også bare det shit engang. Og nu sidder vi også bare og tænker, well, okay, det er jo nader. Men at det her, det er det nye legetøj, ved hvad? Det er helt fint. Men at folk, de bruger det på YouTube til fucking at skaffe views, og de prøver alt muligt mærkeligt med det. Jeg har set sådan nogle DIY, sådan nogle, hvad hedder det, flydende metal, galsium, et eller andet shit. Alt muligt mærkeligt, hvor de lavede fidget spinners på en på sådan en science-agtig måde. Det er sådan fed nok. Men at man fucking bruger det til at lave views, og fucking laver det ud af slik, og man laver det ud af popcorn, og man laver det ud af sperm fra en 3-årig elf, altså, det er det, der stresser mig af. Fint nok med et stykke legetøj, men at det skal knippe YouTube så meget, og også det går ud over dansk YouTube. Det synes jeg, det er lidt. Og fair nok, at man laver en fidget spinner video. Fair nok, at man laver to. Men så, altså, så skal de to fandme også heller ikke være fuldstændig ens, hvor du bare laver det på en eller anden mærkelig måde. Jeg tror ikke, jeg havde mere for den her video. Hvis du gerne vil vinde en fidget spinner, så smid et like. Jeg har for ikke brugt alle dem der, så så gør vi med en fedt spinner, så sig til. Så kan det være, at jeg sender en af en. Vi ses i min næste video.